Okay. Så prøver vi stadig at få skillpointet. Of course. Alarmen er sat af. Jeg prøver lige at se. Jeg tager lige en, du der står og kigger mod dig. Kan du se dem, der er to dernede? Ja. Okay, jeg sætter sync-shot ved dem, okay? Så nakker vi dem begge. Tre. Hvilken tager du? Nej, jeg er ikke klar, jeg er ikke klar. Hvilken tager du? Jeg tager toeren, tror jeg. Ja. Okay, 3, 2, 1, nu. Fik ham ikke. Nej. Min sigte var ikke. Okay, jeg tager lige lyset ud også. Nej, det behøver du ikke. Nå, nej, du har generatoren. Okay, det er sneaky det her. Jeg kan godt slukke for den. Så. Hvor står der ellers nogen henne? Jeg tror. Fuck, så skulle jeg selvfølgelig lige reload der. Fuck, hvor skidt. Please overleve. Ja, jeg kan nok se, om jeg kan overleve. Bare løb, langt. Shit. Bare løb. Shit. I et halvt minut. Ja. Jeg skyder mod dig, jeg forstår. Ti sekunder. 10 sekunder. Og der er jeg respawner nu. Shit, fuck dig, der er uni i dag. Okay, jeg tror, de er væk. Hvordan kalder de fucking en før? Jeg ved ikke, om der er walkies i spillet, måske er der. Nakker du strømmen? Kan jeg godt lige prøve på. Hold da. Hold da, night vision. Tak, bro. Jeg var ved at dø der. Ja. Oh shit, der er en kø. Skal jeg nok. Jeg er død. Ja, du skal. Hva? Ja, du skal kø. Jeg er død. Hvad? Jeg er død. Jamen, hvad du skal? Jeg skal ikke noget. Okay, vi fik den alligevel.